Tak til kirkens præster, Hans og Mia Julinshøj, fordi man får lov til at døbe en lille barnebarn. Jeg har været præst nede i Kreatorkirken Vester og i Slagerup. Er barnet det tidligere? Modtag det hellige korsets tegn både på dit ansigt og på dit bryst. Det er vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Helga Hersted. Helga Hersted. Jeg døber dig i Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Amen. Og så har jeg lidt at spørge dig, om du får tage, at djævlen er en gerninger af hans liv. Ja. Og tror du på Gud Fader, Gud Søn og Gud Helligånd, sådan som vi netop har kendt hinanden. Ja. Og så er du blevet dødt.